Jeg kom første gang til Sandnes i 1951. Det var en skøn efterårsdag, jeg kom der og gik en tur på det lille tun, der var tilbage. Sandnes blev jo oprettet af vikinger, eller som vi kalder den nordboer i Grønland, omkring år 985. Og Sandnes blev den største bygd i Vesterbygden, det vil sige omkring nuværende Godthåb. Jeg boede inde i Godthåbfjorden i 9 år som rensdyravler, og måtte tit tage stilling til, hvordan et problem skulle klares med de forhåndenværende ting, der var i landet. Og de var jo sikkert nok medvirkende til at opbygge den historie, som jeg her skal prøve at fortælle. Den er bygget på, hvad videnskaben har sagt om tingene, og hvad jeg selv har oplevet, og så intuition og fantasi. Det er fortællingen om nordboerne ved Sandnes. Vi må vel hellere starte fra Island, hvor Erik den Røde i året 982 bliver dømt til at forlade landet i 3 år på grund af drab. Han var i Grønland i 3 år, vender tilbage, organiserer 35 skibe fyldt med mennesker, heste, okser, får og geder og svin og hunde til at følge ham til Grønland. Der var vel op imod 600 mennesker, der forlod Nordisland i året 985. 35 tunglastede knarer. Og sagaen beretter kort, ganske kort om, at kun 14 skibe når frem. Og man ser så for sig disse havherrede skibe, der står op langs med Grønlands forrevne sydkyst. Hvert skib tager så et landområde, altså landnam. Og fordi jeg boede i nærheden af Sandnes, så har jeg sådan i tankerne og i fantasien fulgt den mand, der tog land ved Sandnes. Da disse landnamsfolk kommer ind i Amerikfjorden, har der stået en vældig duft ud af fjorden af alle de grønne lier, der var birk og el og pil. Og det har altså været en fantastisk lettelse for de folk at komme ind i denne fjord, efter den hårde salas, de har haft. Og det første, de gør, det er, at de brænder lierne af for krat, for at der senere kan komme hø på den. Og jeg kan forestille mig, eller i hvert fald har jeg, de første gange, jeg var på Sandnes, husker jeg ganske tydeligt, at de rødstrubede lommer, de sad langt ude i fjorden og mjavede. Og på de store flakker, som er opstået ved lavvandet, det er sådan en stor lerdelta, der slængte et par sæler sig op og lå og dassede i solen. Samme syn har disse nordboer og landnamsfolk oplevet, da de kom til Sandnes. Men de har vel ikke haft så forfærdelig god tid med hensyn til at nyde alt det, de har set den første tid. De skyndte sig i hvert fald at få rejst et par huse og havde deres første overvintring. Det har nok været temmelig barst. Folk og fæ måtte klumpe sig sammen i disse små huse. Og nede ved stranden, der havde de deres store bådehus, hvor deres vikingeskib har stået under tag vinteren igennem. Når man besøgte stedet omkring år 1000, så stod bådehuset forrest med front imod fjorden, og det var et kæmpe hus på 29 meters længde. Bagved lå 2 store staldkomplekser, og længere op i terrænet, der lå forfolde, og så pludselig så begynder synet at leve, når man får disse oplysninger igennem det, videnskaben har undersøgt, og det sagerne har berettet. Og det var altså et virkelig land for
et bondefolk, der ville eksistere på foravl og mindre kvægavl. De kunne jo ikke være isoleret. Der var jo mange ting, de måtte have fra Europa. Blandt andet jern, smykker og andre luksusvarer. De var i den grad selvforsynende, at alt det overskud, der var, faktisk blev frigjort til, ja, lad os bare kalde det for luksus. Og der kom disse brogede skibe ind igennem fjorden. Fordi sagaen fortæller om, at når skib skulle være fornemt, så havde bordene hver sin farve, rød, gul, grøn, sort og blå, og blandet, siger de. Og så nogle skibe for ind i de grønlandske fjorde og handlede med nordboerne. Bygden var jo nok også værd at besøge om vinteren, for da var den isoleret, og det var jo barske forhold, de trods alt levede under, selvom klimaet, vi kalder det for gunstigt. Køerne stod i deres lune stalle, og der stod en ganske fantastisk kørn i den, fordi der aldrig blev modet ud hos den om vinteren. Efterhånden så steg de helt op under taget, når foråret kom, var de på grund af den dårlige fodring så afkræftet, at de måtte bære sig ud på tunet. De havde masser af får ved Sandnes. Det er realistisk at tro, at de har haft helt op til 3.000 får. Og deres uld blev vævet og eksporteret til Europa. De havde to slags hunde også ved Sandnes. Den ene var en lille nordisk spidshund, en vogterhund. Og den anden var en stor mønneart, som man mener har været den store skotske dyrehund, som på det tidspunkt var så højfornem, at kun højadelen i Skotland måtte eje den. Sådan en havde de. Man kender den fra Island, fra Njálssaga og andre beretninger fra sagaerne. Som sagt, den første tid, de boede i Grønland, der havde de en stor uldproduktion. Men klimaet begyndte at forandre sig, således at de ikke kunne klippe fårene tidligt om foråret, og ulden fik lov til at sidde på ryggen af fårene 14 dage, måske en måned længere, og det gjorde, at den blev filtet og blev meget, meget hård at hive fra hinanden. Og derved begyndte deres store vadmelsproduktion så at gå ned ad bakke for den, og således, at de måske til sidst kun havde magt til at skaffe den vadmel, de selv skulle bruge, altså hjemmeforbruget. På mange måder levede de som eskimoer. I deres træbåde satte de garn ud og tog træksæler. Den sælart, de har taget flest af, var sortsiden, som yngler over ved Newfoundland blandt andet. Senere skulle de møde den på deres vinlandsrejse. Den finder man masser af knogler af. Mod nord drog de på nogle fantastiske togter op i isregionerne, op i Upernavik-distriktet, hvor de tog narhval, bjørn, valros, hvide falke. Og undervejs, for eksempel omkring i Esmeen-Disco-bugten, samlede de drivtømmer. Valrosserne tog de vel hovedsageligt omkring Nord- og Strømfjord, hvor de havde en stor opgangsplads. Disse valrossfangster har været umådeligt dramatiske. Man gik ind på den fra søsiden, slagtede i en hel ring uden om den øvrige flok, således at man lukkede den inde, og der slagtede man altså på livet løs. Og der har været en brølen og et spektakel, som har været ganske ufattelig. Valrostænderne blev hugget ud af kranierne og blev eksporteret til Europa, hvor man lavede kirkeklinodier, bogben og skakbrikker.
Man kan endnu gå ind på Nationalmuseet og finde valrostand, skakbrikker fra middelalderen, højst sandsynligt tænder, der kom fra de grønlandske bygder omkring 1100-1200-årene, ikke? En af de store begivenheder i nordboernes historie, i hvert fald set med vesteuropæiske øjne, er deres vinlandsrejser, som ifølge en af kilderne starter 1003 ved, at Leif på hjemturen fra Norge havde opdaget et nyt land. Så rejser der et andet hold ud, og det sker inden for perioden 1003-1006. Det har været begivenheder, som man jo har været mægtigt optaget af, og som man fortalte i de lange vinteraftener. Endnu mange, mange år efter, at disse rejser var sket, sad man nok på Sandnes og berettede om nordboernes oplevelser over i Vinland. Det fortælles, at de havde dårlig fiskeri hen imod sommeren eller foråret. Det kan kun fortolkes ved, at grønlandssælerne eller sortsiderne havde forladt deres ynglepladser, for ifølge middelalder de opfaldelse af fiskeriet indgik selvfangsten også. Og der er ingen tvivl om, at de har været på Neufundlandsfeltet og tage ynglende sæler og sælunger. I Vinland traf de skrællinger. Det har sandsynligvis været Dorset-folk, Dorset-eskimoer og indianere. Sagaen fortæller, at Karlsefni og hans folk engang fik besøg af nogle skrællinger, der solgte dem dyreskin, ulveskin og andre gode pelsvarer, og for dem ville de have røde bånd. Og det fik de altså også. Og da det røde bånd var ved at slippe væk, så spaltede man den op. Men så til alt uheld for begge parter, så kom en af Karls Efnis tyre ud af skoven og brøl og fældt, og så løb skrællingerne. Man så den ikke i lang tid, 3 uger eller så, og så kom de tilbage, og det blev til en mægtig kamp. Nordboerne måtte trække sig tilbage ind i skoven og forskanse sig i en klippe, op på toppen af en klippe, men Erik den Rødes datter Frejdis, der var med på denne rejse, var så højgravid, at hun ikke kunne følge med. Til alt held for hende, så lå der en død mand, og ved siden af ham lå hans blottede sværd. Den tager hun, og så krænger hun brysterne ud over sværet og går til angreb på skrællingeren, der så flygter. At de ikke skulle tåle at se på par damebryster, det tror jeg i hvert fald ikke på. Det, der har været årsagen til dit løb, det er, at eskimoerne har en mægtig respekt for åndemander, der er i stand til at jage våben igennem brysterne på sig selv, uden at det bløder. De har taget hende for at være en stor åndemanderske. På denne vinlandsrejse blev Erik den Røde søn Thorvald skudt ned af en Naskabi-indianer og dør. Man har på kirkegården i Sandnes fundet en lille indiansk pilespids, som stammer fra Marklands-indianerne, dem vi i dag kalder for Naskabi-indianer. Den er 3 cm lang, og den lå på kirkegården. Man kan ikke lade være med at mindes den historie fra sagaen om Thorvald. Efterhånden så udvides Sandnes ved nogle satellitgårde, kan man kalde den, for at bruge et moderne ord. Og folk flytter ud, og efterhånden så bebygges altså også de store dale, indlandsdale, der strækker sig helt op til indlandsisen. Og inde i de store indlandsdale opstår der en ny boligtype, hvor man har en helt bunke rum, der er forbundet med hinanden ved hjælp af gangene, således at man i dårligt vejr færdes under en stor bikube og behøver ikke for den sags skyld ikke gå ud, så længe uvejret stod på. Omkring år 1000
begyndte man at opføre en stor kirke i Sandnes. Den har været 14 meter lang. Og sagaen beretter, at Grønlands første biskop, Erik Gnobsen Upsi, boede ved Sandnes. Der har været diskussion om, hvorvidt der har været en biskop i Sandnes. Men alt tyder på, at der har været sådan en, fordi man har fundet resterne af en klapstol, som middelalderbisperne sad i Europa af samme slags. Så Upsi er nok god nok. Han drog til Vinland 1121, og så hører man ham ikke mere om, om han sejler rent ud, sagt ud af sagaen. Når nordboerne kom tilbage fra deres lange rejser, medbragte de deres døde med, og de blev så begravet i hvid jord. Og på den måde må den lille indianerpilespids, som vi før har nævnt, være kommet i jorden på Sandnes kirkegård. Fiskeriet betød enormt meget for bygdens ved og vel. De havde specielle huse, som blev kaldt for tørrehuse, hvor man ophængte torsk og andre fisk til tørre. Omkring år 1200, der så Sandnes ud, som vi ser det her. Der var det altså udbygget, og der var endnu nogenlunde godt at være, og livet gik sin gang på, som fangstmand og som bonde. Om vinteren kunne det jo nok se temmelig barskt ud. Ungdyrene, særligt unggederne og fårene, blev jo lukket ud på fjeldet og måtte klare sig så godt de kunne. Og nede i standene, der stod efterhånden deres mange malkegeder, fordi køerne blev skiftet ud med geder, der ikke åd så meget. For eksempel kunne 10 geder klare sig udmærket for, hvad en enkelt ko skulle have. Den helt store ulykke sker så omkring 1300, da bygderne blev invaderet af sommerfuglelarver. Det er noget, som sker ret tit, og jeg har også oplevet det sådan i mindre målestok derinde. Havde bygderne været sunde, havde det ikke betydet noget. Men på det tidspunkt, der var de eskimoiske jæger jo allerede kommet ned til nordboegnene nordfra. Og de havde ikke den samme frihed til at bevæge sig bort fra bygderne. Og så sker der det angreb der, deres tun bliver et fuldstændig ned af larverne. Og nordboerne var ikke i stand til at tage ud imod yderkysten, hvor græsvæksten ellers ikke bliver ramt af disse larver. Og det var en af grundene til, at det må have været blevet en katastrofalt for den. Og der måtte man om efteråret på Sandnes slå sin sidste okser for panden. Den første beretning om nordboernes møde med skrællingerne, eskimoerne i Grønland, sker omkring år 1200. Det fortælles i Norges historie, at fangstmænd nordpå havde truffet nogle små mennesker, mørke mennesker, og når man slog den ihjel, så faldt de uden, at de blødte, men når først de var styrtet om, og blodet begyndte at løbe, så kunne det ikke stoppe igen. Til denne historie har man jo aldrig haft rigtig kommentar, og det har jeg sådan set heller ikke. På den anden side har skrællingerne altså også fortalt, at de har slået nordboer ihjel, og de har brændt gårde af. Men om det har der jo været masser af kommentarer fra nordisk side. Særligt nordmændene får jo mindre værtskompleks, når skrællingerne slår nordboer ihjel. Hvorimod de jo aldrig har haft et eneste ord om, når nordboerne slår skrællinger ihjel. Der er dog én ting, som nordboerne selv
Og eskimoerne er enige om for Vesterbygdens vedkommende, at skrællingerne hjalp dem på vej. Man har fra Nationalmuseet udgravet en gård, eller i hvert fald prøvet udgravet en gård, hvor man fandt forkullede eskimoiske pilespidser i Nordbogården. Og det er altså en af bekræftelserne på, at Nordbosangene, eller eskimoernes sang om nordboer på visse punkter passer. Det har været en utryg tid for de stakkels nordboer, hvor de måske på grund af sygdom og andre ulykkelige omstændigheder var blevet klemt inde ved deres gårde. Og der så de så eskimoiske rensdyrjægere, der viste sig i silhuet over fjellene ved deres gårde, og vi har et meget godt ord for sådan en række mennesker, der går, de ligner afgnavede dyrrygge. Sådan siger man det altså på eskimoisk, og sådan har de tegnet sig over fjeldrygtene og virkelig gjort tilværelsen utryg for nordboerne. Overalt, hvor de var, var der skarpe øjne, der fulgte dem. Sådan har de fornemt det. Da man ikke havde hørt fra nordboerne i Vesterbygden i lang tid, nede ved Østerbygden, så sammenkaldte lagmanden sin bygdefæller og udpegede nogle mænd til at tage op til Vesterbygden, for som sagaen siger, at uddrive skrællingerne af Vesterbygden. Det sker omkring 1350. Det var på den tid, da denne hætte med den lange strud også var kommet nået op til Grønland som måde. Og da de kom derop, så fandt de ingen kristen eller heden, men nogle få okser, geder og får og heste, men alt var vildt. De gjorde så jagt på disse dyr og lastede deres skibe med dem, og så forlod de Vesterbygden. Og så er nordboerne altså væk. Efter at de er væk, kom de eskimoiske rensdyrjægere og besøgte stederne og gik på rensdyrjagt derfra. De var meget jernhungrende og vidste, at der oppe i nordboernes ruiner kunne findes jern, og de blev lige frem til jernminer for den, og de rodede rundt i den. Og endnu i min tid, i 1950'erne i Gottorfjorden, mindes man en mand, der havde fundet en jernøkse. Og det var så stor en begivenhed, at det var gået op og ned langs kysten som en stor nyhed. Nu er de altså borte, og grønlænderne har ikke mere behov for at rode efter nordboernes fattige efterladenskaber af jern. Nu er det videnskaben, der foretager disse udgravninger. For europæerne er det jo mystisk, at nordboerne gik til i Grønland. For grønlænderen er der ikke noget mærkeligt i, at han bukker under, for det er vilkårene derop. Så barske er vilkårene, at man en gang imellem må uddø. Der var selvfølgelig mange sammenfaldende ting, som var årsag til, at nordboerne til sidst bukkede under. Vi kan nævne sygdom, afbrydelse af forbindelse med Østerbygden og moderlandet, det vil altså sige Island og Norge, og så klimaforværing, angreb af græsuglelarver, som vi altså har fortalt om, og eskimoernes fremfærd. Der er en ting, som sagaerne og eskimoerne selv er enige om, det er, at eskimoerne eller skrællingerne, som nordboerne kaldte dem, har hjulpet de sidste nordboere i Vesterbygden godt på vej.